I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. I smukt sydfyns solskin er vi her til den fjerde udgave af De Blå Perler. Og for første gang, så er det altså udenfor arrangementet foregår. Som man kan høre her i baggrunden, så er der godt gang i den. Lige nu er det Bo Hansens sangvalg, der er på tapetet, og det er altså lige nu Eva Madsens mormors kolonihavehus. De Blå Perler, som sagt, er altså fjerde gang arrangementet løber af stablen. Og nu står jeg her sammen med en af arrangørerne. Det er præsten ude fra Vejstrup Valgmenighed, dig, Anders Carlsson. Og jeg ved, at du har en stor finger med her i spillet. Hvordan kom I egentlig i gang med at lave arrangementet her for 4 år siden? Det gjorde vi især, fordi vi fik Ulla Klostergaard som organist ud hos os, og så fordi jeg havde en idé om, at vi kunne fortsætte det, som man startede ind i Bartow ind i København, sådan en maratonsang over 12 timer, hvor man inviterer en vært til at stå for en time, og så går man sådan en slags stafetløb igennem hele højskolesangbogen. Og så startede det med, at vi har gode venner i Harders, og så startede vi der, og så har det så udviklet sig til, at nu har vi flyttet herud til Ottesen, Josefine Ottesens dejlige forsamlingshus. Og vi skal altså være taknemmelige for vejret. Der er noget specielt ved at være udenfor at synge. Så man kan høre, så er det lige nu her i baggrunden Svendborgs borgmester Bo Hansen, der står for sangvalget. Og det er vigtigt at måske understrege, at værterne, altså hver de 12 maratonværter, det er jo ikke folk, der måske nødvendigvis er specielt sådan, sangkyndige, men folk, der elsker gode sange. Ja, og det er også folk, der har hver sin baggrund, og vi plejer at sige, det er sådan en pose blandet bolcher med unge og gamle. Også kønsfordelingen skal også være i orden, og folk med meget forskellige baggrunde. Så det er folk, der brænder for både sang og fællesskab og liv og glade dage. Sang, kor, det at være en del af et fællesskab, som du selv nævner, det er jo altså meget moderne. Rigtig mange unge mennesker går til kor, der er en bevægelse i gang. Hvad tror du er grunden til det? Altså, jeg drillede lidt vores gode socialdemokratiske borgmester med, at det er i hvert fald et sted, hvor vi er sikre på, at vi har en stemme hver, og vi kan bruge den til noget fornuftigt. Men jeg tror, der er et meget, meget stort behov for et fællesskab, som er om noget, og som har, som giver os en fornemmelse af, at der var et fællesskab, og der var nogen her før os, og der er også nogen, vi skal give de fællesskaber videre til. Et forpligtende fællesskab, som åbner op. Ikke bare for dem, vi er enige med, og dem, vi er ens med, men også med folk, som en af vores pragtfulde ældre medlemmer i valgmenigheden sagde til morgen, vi går rundt og siger til folk, kom, så sagde han også, tag jeres uvenner med. Og det undrer de sig lidt over, men det kan jo godt være, at man kunne klinke skårene over en fællesang, det ved jeg ikke. Men det her med, at det ikke kun er en lukket gruppe, men åbner. Det hele startede i morges klokken 8:30, da organist Iver Frue Poul Balslev faktisk slog de første toner an fra højskolesangbogen. Og ja, hvor lang tid fortsatte det? Det hedder en maratonsance. Det kører 12 timer, så vi lukker ballet, kan jeg godt sige nu, fra 8-9 med aftensangen. Og jeg, når jeg prædiker ud i valgmenigheden, så har jeg altid 2 prædikere med på prædikestolen, så beslutter jeg med sidste øjeblik, hvad det skal være. Og på samme måde i år, og det hænger sammen med, at vi havde lavet et sæt, hvor jeg skulle læse digt af Michael Strunge og Henrik Nordbrand og så videre, men så døde Benny Andersen jo i går, og vi har faktisk et sæt, som jeg tror, vi nok vælger, men det bliver vi enige om i sidste øjeblik, hvor vi simpelthen synger alle de 10 højskolesange, som han har med i højskolesangbogen, og så læser jeg digt imellem. Men det kan man jo komme og så se, hvad er det for et sæt, vi vælger. Og det er altså helt frem til 21, og hvis vejrguderne vil det, så bliver det altså et asfaltbal. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.